Thank you.
Vi kan da lige sige nu, at næste kamp på banen 1. Thank you.
Velkommen. Til dommer og mine dommer. Næste kamp på banen. Vi kan se fra Højbjerg og Hvidovre, Clara Løber og Mette Værge. Møde fra Hvidovre, Iben Bergstrejk, Anne-Sophie Husser Rus. Det er Morten Christensen fra Pindeland.
Sofie Løbtom fra Ikas Rædels Aalborg, leder fra Aarhus Aalborg, Emilie Furebro, Stine Lillassen.
Det er Maria Røbke og Ine Bose. Det er Frederik Aalestrup og